og Torben Dikkeldauer. Dagens tema er det indiske kastesystem, og hvordan der er store forskelle på de sociale relationer i Indien. Kastesystemet i Indien består af, at brahminerne er de højeste i samfundet, og de kasteløse, altså daliterne, er de laveste i samfundet. Her vil Morten Borg uddybe situationen i Indien. Velkommen til Indien, hvor vi i dag har fulgt i fodsporene på den indiske Aladdin. I dag skal vi følge Aladdins forsøg på at finde et hotelværelse i Indiens største by. I want to rent nu. Adam Hotel. Hello Aladdin. Hello. We're just asking you some questions, and we would like to know how is it to take the bus or the train as an outcast? It is terrible because I'm an outcast. And why is it terrible? Do you feel discriminated when taking the bus or the metro? Yes, and sometimes people hit me. Do they hit you? In the face. Yes. And why is that only because you're an outcast? Yes, I think so. Okay. And do you know are you friends with any priests or any workers or anything? No, because they are not outcast. And you're only friends with outcasts? Yes. And what if you what if you have to have a girlfriend? Do that have to be an outcast as well? Yes, of course. Morten Borg, Indien, nyheder. Og nu vil vi stille om direkte til Indien, til vores korrespondent dernede, Morten Borg. Ja, velkommen til, Morten Borg. Morten Borg. Velkommen til. Ja, vi prøver lige at genoprette kontakten til Morten Borg. Der var den. Vi kører. Ja, velkommen til igen, Morten Borg. Det var godt, at vi endelig kunne styre på det. Ja, selvfølgelig. Der er også et godt stykke vej til Indien, kan man sige. Det kan man sige. Men hvordan oplevede du selv personligt de kasteløse? Jamen altså, man oplever helt klart en diskrimination i forhold til de kasteløse. Specielt af hotelreceptionisten. Og der er jo ingen tvivl om, at det her det bunder ud i religionen, der er det store problem i forhold til at kunne drive et samfund, helt klart. Ja. Aladdin, som du var meget sammen med dernede. Har han, nu er det jo forskellige måneder siden, men ved du noget om, han er kommet videre? Jamen det værste ved det hele, det er, at Aladdin, han hverken har fået noget job eller nogen som helst uddannelse, og som vi kunne se på optagelserne hernede fra, så havde han jo også svært ved at få sit hotelværelse. Og det så jo ikke ud som om, at han havde alverdens penge med det tøj, han gik i, desværre. Og det er noget, man helt klart, synes jeg, kan ligge på religionen, fordi det er religionen, der er roden til alt ondt hernede. Ja, vi vender lige tilbage til dig, Morten. Ja, og vi er så heldige, at her i nyhederne har vi fået en vaskeægte hinduisme-ekspert, Paul Duvaki, med. Paul er fra, han er leder af Daliternes menneskerettighedsorganisation, Dalit Human Rights. Og Paul, hvad mener du om denne situation? I Indien der er jo 170 millioner kasteløse indere, og 90% af dem lever på bunden af samfundet. Der er lavet nogle undersøgelser, som viser, at op mod 70% af de kasteløse har så lidt mad, at de skal gå i sultne i sengen hver dag. Mange af de kasteløse var for eksempel også ofre for tsunamien, så var der, og det var så også daliter, som også er kasteløse, som lever i det stammefolk. Bevægelsen har i de seneste år, altså som menneskerettighedsorganisationen, har de seneste år arbejdet med aktivt på at få undertrykkelse af daliterne anerkendt som en diskrimination. Og det var stærkt. Der skete så en stor sejr for os, da der i 2005 blev udpeget 2 FN-rapportører, som skal holde øje med de kasteløses forhold. Ja. Og kastsystemet i Indien, det har eksisteret i over 3000 år. Ja. Det er højkastefolk som brahminer, de står øverst i systemet. Så nederst i hierarkiet, der har vi så de kasteløse. Og ifølge hinduismen kan de egentlig gøre for at ændre på deres situation. Hinduismen betragter deres status som et udtryk for, at de har gjort noget forkert i det tidligere liv.
Ja. Og det er så derfor, de skal straffes på det på en måde. Jeg kan for eksempel huske en gang, da jeg studerede, jeg har selv været, jeg var selv kasteløs. Jeg studerede i 1980'erne og søgte værelse i New Delhi, hvor ingen ville lege ud til mig. De afviste mig med den begrundelse, at jeg var ikke vegetar, men den egentlige grund var min kastestatus, som de havde fået nys om. Ja. Og vi betegner kastesystemet som en social struktur, der påvirker inderne psykologisk fra barnsben. Ja, bestemt. Torben Dikkeldau. Fra Indien tidligere, så du nok har spillet med i med Morten Borg, vores gode korrespondent. Der møder han en mand, der hedder Aladdin, som mærker, at han har et sted at bo og ikke har nogen penge og så videre. Han måtte ikke bo nogen steder. Er det virkelig optimalt, at det kan være sådan i dagens samfund? Jamen, det kan godt ske nogle gange, og det sker ofte for dem, som er kasteløse. Nogle gange værre for nogen, end det er for andre, og det er så også det, vi ser her for Aladdin, at han kan ikke engang skaffe sig selv et hotelværelse, fordi han er kasteløs. Ja, det er selvfølgelig frygteligt. Ja, det var så det for i aften. Nyhederne siger tak, fordi du kiggede med, og tak fordi du kom, Paul. Selv tak. Divaki.